Og velkommen til Vi To Gamer. Okay, det var lige fail. Ja, så sick. Kom, Tobias. Hej og velkommen til Mad med Vi To Gamers. Vi skal i dag lave sådan noget her. Prøv at se. Et eller andet the original snow. Jeg skal ikke prøve til at se min mave. Et eller andet ting. Det er Det er sådan noget isagtigt noget, men lad os gå i gang. Men vi laver det ikke ligesom det står på, hvad det hedder, æsken, ligesom det ser ud. Men vi prøver. Skal jeg hente isterninger? Jeg henter glas og isterninger. Du blander. Ja, hent 3 glas. Vi skal bruge 3 glas. Et til sådan noget pulver. I kan se her. Man kan få med kirsebær og hvad er det nu det hedder? Hindbær. Nej, Jordbær. jordbær og vindrue og blandet frugt og citron og appelsin. Ja, okay. Hvilken smag skal vi have med? Så vi tager bare lidt af hvert, gør vi ikke? Jo. Det her, det er jordbær. Storebær, vi kan nok ikke se det. Men hvad laver du, Tobias? Men skal vi komme i gang, Torb? Jeg står med på maven midt i videoen. Der skal lige... Jeg henter lige... Kom nu! Faktisk. Altså for helvede. Så kom dog i gang. Kom nu. I gang, eller hvad fanden? Frugt, mand. Det tager vi lige lidt af. Så hvad er det nu, der smager? Altså sygt. Der har en meget stærk smag. Hvad? Er det ikke frugtpunch, det har det? Jo, Jeg har lige puttet en masse i. og appelsin. kirsebær. Nå, nej, det var Det var kirsebær. måske lidt for meget. Nå, det var appelsin. Se, det ser Det kan sådan godt være, at I ikke lige kan høre noget, men det er på grund af den her fucking juice fryser, den larmer af helvede til. Nu er det sådan, at det ikke er en fryser. Nu er det sådan en isterningsmaskine. Ja, okay. Så lad være at lyve. Stop fucking lying. Okay, jeg skal lige have sådan en. Hvad var det her overhovedet? Frugtpunch, okay. Nej, det har vi sgu da haft i. Har vi ikke? Så har vi ikke haft frugtpunch i. Hvad laver du? Hvad laver du? Op for helvede! Nå! Ej, nu røg det nedad. Tager lige en vaffel, det må vi godt. Det er godt, det her. Kan du ikke lide Tobi? Ja. Hvad laver du? Og hvad laver dig? Skal der vand i nu? Nej, så skal det lige blandes rundt. Bare. Tobi, der skal... Hvad laver dig? Det dufter. Dig, hvad laver? What the... Ej, det er klamt. Jeg tror, det har fået lidt for meget. Vi har ikke fået noget af det her i. Hvad var det? Det er noget af det er kirsebær. Det er noget af det stærkeste. Okay. Så rydder vi lige op her. Ryd op. Det er ned på gulvet med det hele. Nej, Tobi. Det ruller vi op senere, du. Altså. What the fuck? Nu skal jeg lige prøve at se, så I kan se mig. Der. Det er lige præcis mig. Det er fordi, jeg har et lidt skævt hoved, så det skal bare for fanden. Skal du lige se her? Prøv at se her. Ja, vi skal svinge. Ved du, hvad jeg gør, når jeg sådan... Lige inden jeg skal gøre mig færdig til video, så gør jeg lige sådan... Nej. Pjat. Så tager vi vand i. Jeg er bare sådan... Og jeg er faktisk lige fyldt 12. 12. Kan du ikke huske, hvor gammel du er? Så vi er ret små. Se her. Jeg ved godt, det ser ulækkert ud. Men altså, det smager fint nok. Det klæder helvede til. Ja, tak for info. Hvis de vil ligge
at vi ikke har lavet nogle videoer her på Men har vi blandet nok nu? Nej. Okay. Altså, det skal være lidt skærker. Hvad laver der? Du rammer ved siden af. Sådan der. Og der skal sgu da også lidt peber i. Nej, fy for helvede. Så blander Okay, vi jeg prøver lige. Det her, det er noget fra Japan. Jeg skal lige prøve. Toby, hvad fuck, det er ikke en channel. Nej. Jeg prøver bare lige. Okay. Er du klar? Nej, der var vand i det her krus. Smagte så dårligt. Det der japanske slik, du havde. Jo. Så er det meningen, jeg skal gøre sådan her. Så gør jeg sådan her. Altså, undskyld, siger jeg. Men jeg kommer lige med. Jeg skal lige hente min... hvis I ikke kender det, så lader man det drenge. Altså, spiselige penge. Jeg vil bare sige noget, Tobias, han har Ja, du får en hvid. den mindste pik, der findes. What? Altså, Okay, vi kan godt lige lave en lille channel ud af. Prøv at se. Det er... Eller jeg har bare fået alt for mange penge. Prøv at se. Hvad er det her? Det er spiselige penge. Er det her, det er Prøv at se. 100? Skal du prøve? Altså, jeg har alt for mange penge, så vi kan lige så godt bare spise det. Vi tager ægte penge, faktisk. Flash, motherfucker! Så kommer sådan her, prøv at se. Nå, Timmy, du får sådan lige 500 til de... Stakkels Timmy æder alle sine penge. Nå. Jeg mente, det var Timmy, der var bedstemoren. Lige lidt ud af det, sådan der. Lige lidt ud af det. Nej! Upsi. Vi skal lige have karkniv til det to. Så vi der... Der sviner en grøn gris, hvis man ikke tager karkniv. What the fuck? Om det var det der sviner en grøn gris. Ej, for helvede. Så karklud her. Er I klar? Det er en god dag i dag. Det er fandme en god dag. Bum! Boom, bitch! Au, for fanden! Han er fandme klodset. Toby, vi skal altså til at smage på det. Are you ready? No, I am. What? Okay, jeg er klar. Vi skal lige blande lidt rundt. Au. Nå, okay. Man kan ikke engang se, du gør det. Okay, prøv at se her. Nu gør vi det. Jo. Det smager sgu da bare vand. Okay. Siger du, det er en dårlig kok? Det er jo alt for tyndt, det her. Men hvad? Så tager vi lige den her. Så lad være at vise Prøv at din se, stil. hvad jeg fik til fødselsdag. En fucking kniv. Nu skal I ikke tro, han er sindssygt. Det er jeg jo. Så bare Vi putter lidt mere smag i, hvis du er absolut. altså det var lidt kniven, jeg fik hen over mit tær. Det var Altså tæren, han fik henover. jeg tror snart, jeg skal til lægen, lige jeg dør af blodfortab. Så altså ja. Se, så får du sådan en klump smag her i. Det ser lækkert ud. Nej. Hvad fuck sagde jeg? Hvad fanden er det? Smager det godt? Det var orange, ikke? Jo. Ja, det hedder så appelsin. Ja. Okay, er du klar? Men jeg kan ikke finde ud af dansk. Det er da helt sindssygt. Jeg kan ikke engang holde på en ske. Nå, men... Det smager sgu fint. Hvad vil du give den? Jeg troede lige, du rækker folk. Nej. Hvad Jeg vil vil sgu du give den... Jeg tror... Fra 1 til 10? 7. Nok mest fordi jeg selv har lavet den. Jeg skulle give den minus 5. Jeg vil give den... Jeg vil give den nok 6. 7. Nå, men det var alt for nu. 7. Vi ses en anden gang. Hej.